Hej venner. Beklager, hvis der er en lille smule baggrundsstøj, men jeg har så mit vindue åbent, fordi at det lige nu er 31 grader, og jeg er vitterligt ved at gå af. Kras af. Begge dele i hvert fald, fordi det er meget varmt. Lad os komme til det. Jeg tænkte, at det kunne være meget sjovt med sådan en Hvem er vi serie, hvor at I får en video af hvem er jeg, hvem er hestene, altså sådan hvem er Spot, hvem er Flower, hvem er Bella. Og så tænker jeg, at det her det bliver sådan hvem er jeg, hvor der også kommer sådan en lille live update. Og jeg har egentlig skrevet sådan en lille seddel her til hvad jeg skal huske at komme ind på. Så hvis jeg kigger lidt herned, så er det altså bare for en lille hjælp. Jeg har jo ikke sådan rigtig lavet en opdatering til jer i jeg ved ikke hvor mange år. Det føles i hvert fald som virkelig mange år. Og der er jo også sket virkelig meget, og jeg tænker, nu vil jeg lige sådan prøve at tage jer igennem sådan det seneste, der er sket, og så lidt om mig. Ja, lad os da bare komme til det. Som sagt er den her video om mig, og hvis I ikke allerede vidste, så hedder jeg Ida. Jeg er 26 år og er født den 12. januar 1999. Jeg er 160 cm høj, det vil sige, at jeg er faktisk ikke så høj. Der er mange, når de møder mig, så er de sådan, gud, er du ikke højere? Nej, jeg er lidt lav. Men ja, det var sådan lidt basic info om mig. Så er jeg uddannet socialrådgiver. Jeg blev uddannet i januar 2024. Og efterfølgende i februar 2024 fik jeg et job hos udsatte børn og unge, hvor at jeg er rådgiver for dem. Og jeg er rigtig glad for mit job. Jeg har en HHX-uddannelse, og så er jeg uddannet med kontor i offentlig administration, og så selvfølgelig socialrådgiver, som er en mellemlang videregående uddannelse på 3,5 år. Nu skal jeg spare jer alle fortidsdetaljerne. Jeg har arbejdet på et krisecenter i 2 år. Jeg arbejder i en biograf og har gjort det siden 2021. Jeg har tilbudt rideundervisning. Jeg har været frivillig i Headspace. Jeg har været med i en bestyrelse, er med i en bestyrelse i en rideklub på nuværende tidspunkt. Og er selvfølgelig så rådgiver nu. Lad os snakke lidt om fremtiden. Sagen er jo den, at jeg er 26 år, og som nogen af jer ved, så bor jeg stadig hjemme. Jeg har siden 2022 været boligsøgende, og har ledt efter bolig i mange år nu, og har set rigtig mange skønne steder, både der, hvor det er totalt faldefærdigt, og der, hvor man tænker, det her kunne rigtig godt være noget, men jeg har ikke mulighed for at betale det. Og har også været ude at kigge på et i... Altså lige nu er det onsdag. Jeg har været ude at kigge på et i søndags. Jeg har været ude at kigge på et i går. Og håber, at der snart er noget, der falder i orden. Det kunne være så fedt at kunne få ens eget. Jeg kan i hvert fald godt mærke, at det er tiltrængt, at jeg gerne vil ud og bo selv og kunne bestemme lidt over sådan hestenes rutiner. Ikke fordi jeg klager over, hvordan de har det nu. Jeg har haft tanker i forhold til med noget løsdrift til mine heste. Fordi efter at Flower har fået konstateret astma, så er jeg blevet meget opmærksom på, at de skal have så meget foldtid som muligt. Fordi det ligesom understøtter luftvejene. Ja. Og håber selvfølgelig, at det snart går på plads med en ny bolig. Ja. Vil jeg gerne have børn? Det er også et spørgsmål, jeg tit får. Og ja, det vil jeg rigtig gerne. Det er noget, jeg tænker kommer til at ske inden for en overskuelig fremtid, det vil sige de næste 2-3 år. Jeg skal selvfølgelig lige have bolig på plads først, fordi jeg kan jo ikke have et barn hjemme hos min mor og far. Så hvis det kunne gå i orden med bolig, så er det måske ikke så vanvittigt lang tid ude i fremtiden. Lad os snakke lidt om, hvordan jeg kom i hesteverdenen. Det startede egentlig med, at vi boede der, hvor jeg blev sådan født og opvokset. Hvor at der var et stutteri, der var 2-3 kilometer fra der, hvor vi boede. Og dengang var det ikke sådan ulovligt, man gav dem
græs og lidt æbler, når man kom forbi. Så det gjorde vi gerne, når at vi kørte begge dage i weekenden forbi stutteriet og nussede dem og gav dem æbler og græs og bare hyggede med dem. Og så har jeg jo bare altid haft en interesse for heste. Og så skulle vi jo også have vores første hest, og det var jo bare en drøm, der gik i opfyldelse. Og så tænker jeg måske sådan om, Ida, hvorfor valgte du egentlig at ville opdatere med de her heste? Fordi det er jo ikke nogen hemmelighed, at det at være offentlig på sociale medier ikke altid er en hvad siger man? Dans på røde roser. Men jeg valgte egentlig at opdatere det, fordi jeg synes, det kunne være hyggeligt og håbe at kunne inspirere andre unge til at ville lægge billeder og videoer op af deres heste. Og så skete der jo det, at jeg havde en Facebook først, der hed Ida Hestene. Eller den hed faktisk først Ida og Flower, og det hed min Instagram også først. Fordi at jeg jo havde Flower, og hende har jeg haft siden 2010. Og jeg synes bare, det kunne være hyggeligt at opdatere om hende. Og blev også ret hurtigt store, fik også nogle sponsorater, og de ville lave nogle giveaways og sådan noget. Det var mega fedt. Og så var det i 18 eller sådan noget, hvor jeg lagde en hel masse mærkelige videoer ud. Altså hvor jeg sådan sprang over terrænspring og sådan nogle mærkelige ting. Hvor at det kunne folk åbenbart godt lide. Så det gik meget viralt, og jeg fik også nogle YouTube-videoer, der gik viralt. Altså det hvor vi snakker flere millioner visninger. Og så er det ligesom bare gået siden da. Og der er selvfølgelig også nogle negative sider ved at være offentlig. Jeg tænker, at mange af jer er klar over, at jeg i hvert fald florerer meget inde på Reddit, hvor at folk er ret lede ved mig og kommer med nogle grimme rygter og laver nogle meget negative opslag om mig. Og jeg tænker sådan, at i hvert fald kvæg min uddannelse, at det er jeg i hvert fald begyndt at tænke, at hvis nu for eksempel jeg ser et opslag, Ida hun er dum, så tænker jeg ikke sådan, hvad er der galt med mig? Så tænker jeg sådan mere, er du okay? Har du brug for noget hjælp? Og det ved jeg godt, det er måske lidt mærkelige ting, men jeg tror faktisk, at dem derinde, de har det mega dårligt med deres selvtillid. Og rent faktisk har det skidt. Så jeg synes faktisk, det er synd for dem. Altså oprigtigt, jeg synes, det er synd for dem. Men jeg er i hvert fald stadig glad for at opdatere mine heste. Jeg synes, det er hyggeligt. Og jeg vil gerne være mere aktiv på i hvert fald YouTube. Hvilket også er derfor, at jeg har købt en ny telefon til at kunne optage de her videoer. Så ja, skal vi ikke have nogle fun facts om mig? Okay, den første fun fact, det er, at jeg hader at rejse. Sidste gang vi har været ude at rejse, det var i 2022, hvor vi var i Frankrig i Nice. Det var det år, hvor Flower hun blev insemineret og blev drægtig med Bella. Og vi skulle egentlig ikke have været ude at rejse i 23, fordi vi skulle have Bella, og alt det der med, at der er nogen, der skal komme og passe et følge, det var vi ikke helt trygge ved. Så skulle vi have været ude at rejse i 24, men det var også der, hvor at, Flower blev syg med hendes astmadiagnose. Så der kom vi heller ikke rigtig ud at rejse, fordi jeg tør ikke rigtig overlade nogen med at skulle give... Hun fik også binyrbarkhormon på det tidspunkt, og det ville jeg ikke lade nogen overtage. Så skulle vi have været i sted i år, men kunne ikke rigtig finde nogen til at passe hestene. Og når man har 6 heste, så er det ikke bare sådan lige at finde en ung pige, der kan komme og klare dem, fordi at det er jo trods alt 6 heste i alle aldre og størrelser. Så vi kommer heller ikke afsted i år, eller det vil sige min mor eller min søster og far har været i Berlin i 3 dage. Men ja, og så hader jeg generelt bare at være væk fra hestene. Altså det der med at være på ferie er hyggeligt nok, når man er i det, når man kommer hjem. Men når man skal sige farvel til hestene, inden at man skal køre til lufthavnen, mit hjerte. Ej, jeg kan slet ikke have det. Nummer 2 fakt om mig, det er, at jeg har aldrig brækket en knogle. Til gengæld har jeg forstuet min ankel, og den døjer jeg stadig med, selvom det er 4 år siden. Så det ved jeg ikke, det kan måske være hip som ham. Det her det er et meget random fact, og jeg ved ikke, om det er too much information, men jeg kan ikke bøvse. Det kan jeg ikke. Til gengæld bliver jeg meget sådan oppustet, og så laver min mave sådan nogle lyde. Min bedste veninde plejer at kalde det for frølydende, eller dinosaurlydende, fordi det synes hun, det lyder som om. For folk, der ikke rigtig kender mig, så kan jeg godt sådan fremstå, det ved jeg ikke, sådan
sød og meget sådan uskyldig. Altså ikke sådan, at jeg gør noget, og så bagefter siger jeg, at jeg ikke har gjort det. Fordi hvis jeg har gjort en fejl, så indrømmer jeg det også gerne. Men sådan, folk tror, at jeg er meget sådan indelukket, og ikke sådan lukker nogen ind. Og det er jeg ikke. Jeg vil være venner med alle. Jeg synes, at alle fortjener en chance. Måske også lidt flere chancer, end de fortjener. Men jeg er i hvert fald sådan en, der godt kan tilgive folk, selvom at de laver lort i det. Det er måske både en god og en dårlig ting. Som I nok ved, hvis I har set min vlog, så har jeg 2 tatoveringer. Jeg har den her, hvor man kan se Spot og Flower og Bella. Og så har jeg den her, hvor der står Flower. Ja, og det var jeg mega glad for. Jeg har haft dem i en måned nu. Og sidste fact, som også er den 6. og sidste fact, det er, at jeg har gået til dans og svømning. Jeg elskede at gå til dans, da jeg var lille, men jeg kunne ikke lide at stille konkurrencer, fordi at jeg synes, alle øjnene var på mig, og det kunne jeg ikke lide. Og så synes jeg, at det var lidt nederen, fordi jeg skulle altid være manden. Det vil sige, at jeg skulle sådan guide, når man dansede. Og jeg skulle altid danse sammen med min søster. Ikke fordi der var noget i vejen med det, men fordi at jeg var manden. Fordi at jeg ikke havde så langt hår dengang, og det havde min søster. Og det kunne jeg ikke lide. Og så har jeg gået til svømning, men det er jo ikke så nemt at gå til svømning, når man bedre kan lide at være oppe af vandet, end at være i vandet. Selvom at det var nogle meget søde andre børn, der også gik til svømning, så ja. Min instruktør var også mega sød, kan jeg huske. Men jeg kunne simpelthen ikke finde ud af det. At svømme. Altså jeg kan godt finde ud af at svømme nu, men altså sådan, jeg lavede hundesvømning, altså sådan det der, hvor man gør sådan her, ikke? Det var sådan, jeg tror hende der underviste os, hun synes jeg var lidt træls. Ja. Men jeg håber, I kunne lide den her video, har lært mig lidt bedre at kende. Og så er I selvfølgelig altid velkommen til at stille spørgsmål ned i kommentarfeltet. Så skal jeg nok tage det med i sådan en Q&A. Hvis I har lyst selvfølgelig. Og i næste video, så kommer jeg til at møde en af hestene. Det bliver meget spændende. Jeg tænkte bare, at det ville måske være meget godt, at I lige fik sådan en introduktion af, hvem er jeg, inden at I møder hestene. Fordi det er jo trods alt mig, der styrer kanalen, og det er mig, der laver videoerne. Redigerer dem selvfølgelig også, så det var måske en meget god introduktion, også nu når jeg ikke har opdateret så længe. Men i hvert fald, så håber jeg, at I har nydt videoen, og glæder jer til at møde mine skønne heste. Hej hej!